Det er vores kære robot. Så har vi fået den permanente. Jeg vil lige kort vise en gennemgang af, hvordan vi bruger den. Den har jo kørt her i morges, men nu vil vi lige bestille den til frugt og grønt, fordi der er vi egentlig færdige med at fylde op. Og vi har egentlig aftalt, at hver gang vi er færdige med at fylde op, også i løbet af dagen, så bestiller vi lige en rengøring med den her. Det gør man bare sådan her. Så siger vi vil gerne oprette en opgave, og vi vil gerne gøre rent i frugt og grønt. Og så siger vi, gå i gang. Og så gør den klar. Og så stikker den stille over i stedet. Det er ret nemt. Man kan også bestille den via appen. Det gør man sådan her. Her i frugt og grønt, der laver vi tit om på udstillingerne, så det har været vigtigt for os, at den kan finde ud af, at selvom vi er rykket rundt og navigerer, og så får vi gjort rent der, hvor udstillingen har været, eller rykket rundt. Men det fungerer rigtig, rigtig fint. Her er den i gang i vores frokoststue, hvor vi en gang i ugen sætter stolen op, så den lige kan komme ordentligt rent. Her kan I se et kort over vores butik, og den har taget cirka 2,5 timer, så tror jeg lige, den har været ude at tage noget vand på, så jeg tror med 3 timer, så er den egentlig færdig med hele butikken, og jeg har et salgsareal på cirka 1600 kvadratmeter. Vi har sat den til at tage butikken om morgenen. Den starter sammen med, når bagerne møder ind, og så tager den lageret om aftenen, når det er godt tømt. Den her model, den skiller sig selv af med det beskidte vand og tanker nyt vand på. Det vil jeg klart anbefale, hvis du har et butiksareal på over 1000 kvadratmeter. Hver gang den har taget butikken, så fortjener den også lige lidt kærlighed. Der er lige en bakke, der skal tømmes her. Og der er en børste her. Det skal gøres rent. Det tager maks 10 minutter. Heroppe er der sådan en spand, man tager ud. Og der er også en rest, der skal skylles. Men hvis man afsætter 10 minutter det, så har man en ren maskine, og når man har en ren maskine, så har man en ren butik. Hvis man vil bruge den manuelt, så er det ret nemt. Så lige fortælle den, at det bliver rent. Og så lige den bare skub. Og så fungerer den som en normal blodvask. Den her maskine, den er jo ikke lige så kraftig som de andre rengøringsselskaber, vi kører rundt med. Den her styrke, den er helt klart, at den gør rent oftere, og så snart vi har brug for det. Vi er helt klart udnyttet, hvis der er en afdeling, vi lige har fyldt mange varer op i, eller flyttet rundt på udstillinger, så bestiller vi en robot, så skal vi ikke til at vente på, at rengøringen kommer. Og hvis jeg synes, min butik den er ekstra snavset en dag, så bestiller jeg bare en rengøring mere. Det skal man faktisk lige vende sig til, at det er meget, meget nemt. Og man skal ikke tænke over, hvem skal jeg sætte til det, og hvad skal den person så ikke lave imens. Det er simpelthen bare lige at trykke på en app, og så får det gjort rent. Så det er luksus.